3.19.6. November 2025. Staritamak angriber Kurdistan. Ruslands $6,2 milliarder dyre jetbrændstofanlæg er væk. I stedet er der et industrielt inferno, der sender en sort røgsøjle 150 meter op i himlen og forvandler nat til dag. Dette er resultatet af en ukrainsk stålnave, et slag, der fordampede 15% af Ruslands flybrændstofforsyning på et øjeblik. Og historien om, hvordan de klarede det, er endnu mere vanvittig end selve eksplosionen. Så lad os spole tiden tilbage til blot 5 minutter før nedslaget. En iskold sibirisk nat, tågen så tyk, at den hænger som et ligklæde. 3.12. Opsendelse bekræftet. En ulveflok på 8 droner er netop blevet opsendt og skærer gennem luften kun 4 meter over jorden. Dette er elementerne i Reaper Squad Ukraines AN-800 og 96 Lebuti-droner, der accelererer til 300 km/t. 4 af disse droner er der spøgelser, der er programmeret til at trække ild og dø spektakulært. De andre 4 er dolke rettet mod hjertet af anlægget. I et kommandocenter i Kiev, et digitalt krigsrum, et centrum for stille fokuseret intensitet. Et team af ukrainske operatører i et digitalt krigsrum orkestrerer angrebet. De udsteder strategiske kommandoer til en AI-sværm, der udfører operationer med umenneskelig præcision. Deres mål er Agudol 100 jetbrændstofanlægget, det bankende hjerte i Ruslands avancerede jetbrændstofproduktion. Den fremstiller en kritisk antioxidant, der forhindrer brændstof i at fryse fast ved temperaturer på 14 degc. Uden den bliver Ruslands luftvåben i Sibirien til en flåde af jordforbundne kalkuner. Pludselig oversvømmer et truende rødt lag det taktiske kort over kommandøren. Det er det digitale fodaftryk af Ruslands Panzer S, et luftforsvarssystem. Et stålskjold til $17 millioner med en radarrækkevidde til $25, designet til at slå et helt luftvåben ud af himlen. Rusland troede, at dette anlæg var lige så sikkert som Fort Knox, men i Kiev-krigsrummet bliver de røde lys mødt med rolige nik. Fælden er sat. I det øjeblik dronerne letter, bryder det elektroniske landskab ud. 3.14. Et russisk Kazuka Fire elektronisk krigsførelsessystem, der lurer 16 km væk, vækkes og udløser en digital tsunami af forstyrrende signaler over en radius af 20 meter. Det er et brute force angreb, designet til at forvrænge alle frekvenser droner bruger. På skærmene i Kiev stopper GPS-signalerne for 7 af de 8 droner pludselig. I et kritisk øjeblik flyver de i blinde, men det er præcis, hvad ukrainerne regnede med. Det er her sværmens AI-hjerne tager over. Den aktiverer spøgelsestilstand. I stedet for at forsøge at bryde igennem den russiske støj, gemmer dronerne sig inden i den. AI'en skriger ikke ind i stormen. Den hvisker med den. Den begynder at efterligne områdets digitale baggrundsstøj, frekvenssignaturen fra en lastbils radio, en lokal mobilmast, endda en mikrobølgeovn. For Krakas sensorer forsvinder dronerne ikke. De opløses i den moderne livs hverdagsstøj. Pludselig dukker de 7 forsvundne droner op igen på KE-kortet. Deres flyvebaner var helt stabile. Men Kazuka Fire gjorde sit job. Den ringede med middagsklokken. Inde i Panzerkommand-køretøjet hyler alarmer. Holdchefen taber sit krus, da en enkelt bizarre kontakt flimrer på hans skærm. Den er lav kun 4 meter. Den er langsom kun 300 km. Og signalet er ustabilt, det dukker op og forsvinder. Er det en fugl? En vejrballon? En systemfejl? Hans træning siger, at den er for lille og uberegnelig til at være et krydsermissil. I 3 dyrebare sekunder hersker forvirring, så deler kontakten sig i 4, derefter 8. Han ved ikke, hvad han kigger på, men han ved, at den ikke er venlig. Han smækker hovedafbryderen i. Kontakter er angivet. Alle enheder aktiveres efter behag. Ordren er givet. Udenfor drejer Panzers et RS-2 radarantenne og låser sig fast på sværmen. Inden for få sekunder brøler de 2 første Syvåg 50 E6-missiler af deres affyringsskinner og accelererer til Mach Fire. Deres raketmotorer maler flammende linjer hen over dem. Mørk himmel. Samlede omkostninger $500.000, der er rettet mod droner, der koster mindre end en familiebil. Af War Rooms nøgle ser operatørerne de 2 indkommende missilsignaturer vises på det taktiske display. De viger ikke tilbage. Dette er øjeblikket, hvor lokkedronerne blev født. AI'en udfører offerprotokollen. 2 af lokkedronerne, Reaper 5 og Reaper 6, bryder formationen.
De holder øjeblikkeligt op med at efterligne baggrundsstøj og tænder deres transpondere, mens de råber deres placering til de russiske missiler. De stiger aggressivt og bliver de største højlydteste og mest saftige mål på himlen. Det er et digitalt selvmordsløb. 57 E-6-missilerne, der er designet til at jage jagerfly, vælger straks de lettere mål. De justerer kursen og retter sig ind på lokkefuglene. 2 strålende glimt lyser op i horisonten, da missilerne detonerer og fordamper russisk udstyr til $500.000 og 2 ukrainske lokkefugle. Mission fuldført for Reapers 5 og 6, men den russiske besætningschef fejrer ikke. Han har lige set 2 missiler dræbe 2 mål, mens 6 mere stadig nærmer sig. Han affyrer et andet par. Denne gang bliver AI'en kreativ. Lokkefuglene Reaper 7 og Reaper 8 gør sig ikke til lette mål. I stedet udfører de en saksemanøvre, der væver sig hen over hinandens baner med høj hastighed. Panserens sporingscomputer, der forsøger at forudsige banen for et enkelt mål, bliver forvirret. Den forsøger at løse 2 matematiske problemer på én gang. Missilsøgerhovedet skifter febrilsk mellem de 2 varmesignaturer. I et splitsekund mister den låsen. Det er al den tid Reaper 3, en af de rigtige angrebsdroner, har brug for. Den dykker ned og bruger den øjeblikkelige forvirring til at slippe gennem et hul i radardækningen. Missilet genvinder låsen på Reaper 7 og udsletter den. Det 4. missil rammer helt forbi narret af den uberegnelige manøvre og selvdestruerer harmløst. Resultattavlen viser nu 4 russiske missiler affyret, 3 ukrainske lokkefugle, nede 1 missil spildt, og vigtigst af alt, alle 4 af de rigtige dolke er nu inden for missilets minimumsindgrebsrækkevidde på 1 mil. Knivkampen er lige begyndt. Den russiske besætningschef skriger ind i sin mikrofon: "Skift til kanoner, fri våben." Kommandoen genlyder gennem panserflyets kabine. Udenfor gør de 2. Tu er 8 oktradive med tredive med autokanoner opmærksomme. 6 løb af spændende stål klar til at udløse en helvedesstorm på 2.500 skud i minuttet. Det er nærkamp nu, rå ildkraft mod distribueret efterretning. Den russiske skytte låser sig fast på den nærmeste trussel. Reaper er en af de rigtige dolke. Hans skærm viser en perfekt målretningsløsning. Han trykker på aftrækkeren. En strøm af højeksplosive brandbomber bryder ud fra kanonerne. En glødende orange dødsslange skriger mod dronen med over 3.000 fod i sekundet. For skytten er det et garanteret drab. Men han kæmper ikke mod et simpelt fjernstyret fly. Han kæmper mod en AI, der bearbejder verden med lysets hastighed. Dronesensorerne registrerer mundingsblitzet 0,3 sekunder før patronerne ankommer. AI'en ser ikke kun kuglerne. Den beregner deres bane. Den udfører ikke en vild panisk undvigelse. Den udfører en koldt beregnet mikromanøvre. Et højdefald på 3 FFT og en 5D-krængning til venstre. Den dødbringende strøm af sporstofstråler skærer gennem luften, hvor dronen var for bare et mikrosekund siden og passerer harmløst over hovedet. Skytten stiger vantro. Han har lige set et mål undvige en kugle. I mellemtiden angriber det andet pansersystem på anlæggets østlige flanke, Reaper 2. Denne gang har den russiske besætning lært, at de ikke sigter direkte mod dronen. De bruger spærreild, der skaber en mur af eksploderende stål foran dronen og tvinger den til at flyve gennem granatsplinter. Det er som at skyde på ski, bortset fra at lærduen aktivt forsøger at dræbe dig. AI'en på Reaper 2 står over for et umuligt valg. Flyv gennem dødens mur eller afbryd løbet. Den vælger en tredje mulighed. Den accelererer kraftigt. Den gennemborer granatsplinterskyen med maksimal hastighed og vædder på, at den korte eksponeringstid vil minimere skaden. Det er en brutal beregning. På skærmens skærme blinker sundhedsstatusen for Reaper 2 fra grøn til gul. Granatsplinter har revet dens venstre vinge igennem og beskadiget kringrorstyringen. Dronen er nu ustabil og kæmper for at holde sig i vatter. Den er såret, men den flyver stadig. Nu opstår et nyt problem, et som ingen i Kiev kunne have forudset. De første lokkedue-eksplosioner og missilrøgen har skabt en tyk, hvirvlende sky af snavs og varm gas. Dette er ikke bare en visuel skærm. Det er et termisk mareridt. Dronens infrarøde sensorer, som de er afhængige af til den endelige målretning, bliver blændet af lommer af overophedet luft. Strømmen fra Reaper Fire forsvinder pludselig. Den flyver i blinde gennem en termisk snestorm. Det er her det menneskelige element i Kiev bliver kritisk. Operatøren af Reaper Fire ser sensorfejlen.
Han kan ikke se målet, men han kan se dronens inerti-navigationsdata. Han træffer en beslutning på et splitsekund. Han tilsidesætter AI'ens målretningsprotokol og skifter til et forudplanlagt GPS-angrebspunkt, i det han stoler på de koordinater, der blev uploadet før affyringen. Det er et mindre præcist angreb end knude, i stedet for en skalpel. Men det er bedre end at fejle fuldstændigt. Han flyver nu på tro. Tilbage på anlægget ser den russiske besætningschef, den sårede Reaper 2, vakle på himlen. Han råber en ordre, og 2 pansersystemer udfører en krydsildsmanøvre, hvor de koncentrerer deres Tretiv Imam-kanoner om den lammede drone. Men dette er præcis det øjeblik, den sidste lokkefugl, Reaper 8, har ventet på. Den har fløjet passivt og observeret kampen. Nu foretager den sit sidste træk. Den styrter direkte mod panserflyet, der har Reaper 2 som mål, og aktiverer sin radarforstærker til maksimal effekt en sidste gang. Den russiske skyttes trusselsvisning skriger pludselig med en advarsel om frontal kollision med høj prioritet. Hans instinkter tager over. Han svinger sine kanoner væk fra den sårede drone for at aktivere den umiddelbare selvmordstrussel. Det er en fatal fejltagelse. Han gennemborder Reaper 8 med kanonilt og forvandler den til skrotmetal kun 150 meter fra sit køretøj. Men i de 2 sekunder blev han distraheret. Den sårede Reaper 2 korrigerede sin kurs. Den er nu forbi point of no return. 3:18 om natten. Kaoset eskalerer. Den 3. angrebsdrone Reaper 3 står over for den mest erfarne russiske besætning. De falder ikke for de samme tricks. De indser, at dronerne reagerer på deres mundingsglimt, så de ændrer taktik. De affyrer i korte, uforudsigelige udbrud i et forsøg på at overraske AI'en. En udbrud af Tretiv Imam-granater farer gennem luften. Reaper 3's AI rykker til venstre, derefter til højre. Den undviger den første udbrud, den undviger den anden, men den 3. udbrud er perfekt timet. En enkelt sporingsgranat rammer dronens hale. På kageskærmen flimrer videofeedet fra Reaper 3 voldsomt. En massiv vibrationsadvarsel blinker hen over skærmen. Granaten har knust sin propel. Dronen er nu et svævefly. Den har mistet al fremdrift. Den er stadig 300 meter fra sit mål. Den kommer til at fejle. Missionen er på nippet til delvis fiasko. Men det er her sværmens sande kraft afsløres. AI-netværket ser ikke dette som 4 individuelle angreb. Det ser det som et distribueret system. I det øjeblik Reaper 3 rammes, transmitteres dens flyvedata, hastighed, højde, bane og målkoordinater øjeblikkeligt til resten af sværmen. Netværket ved, at en dolk er blevet knækket. AI'en på Reaper. Et dronen, der undgik den første kuglestorm, genberegner sin mission på millisekunder. Dens oprindelige mål var en sekundær lagertank. Det er ikke længere prioriteten. Netværket giver det en ny prioritet. Dets nye mål er det primære Agidol 100 jetbrændstofanlæg, som den døende Reaper 3 skulle have ødelagt. Den ændrer kurs og stiller op til det dræbende skud, som dens faldende kammerat ikke kunne levere. Systemet tilpasser sig fejl i realtid med en hastighed, som ingen menneskelig kommandostruktur nogensinde kunne matche. I de sidste 10 sekunder halter den sårede Reaper 2 mod kraftstationen, og Reaper Fire, der flyver blindt på GPS-koordinater, styrtdykker mod kemikalieopbevaringsområdet. Nedslagene er ikke sekventielle. De er et ødelæggende koordineret trommeslag af ødelæggelse, der er timet til indenfor. 1,2 sekunder af hinanden. I Reaper 1 er den overlevende den første til at slå til. Dens kamera låser sig fast på Agidol 100 jetbrændstofanlægget, anlæggets kronjuvel. De sidste billeder af videoen viser bygningens bølgepapvægge, der haster op mod den. Sprænghovedet med en formladning på 50 pund detonerer med et specifikt formål. Det skaber Monroe-effekten, en fokuseret stråle af smeltet kopper, der er overophedet til 5.000 DF, og som bevæger sig med næsten 25.000 fod i sekundet. Den rammer bygningen ikke som en hammer, men som en injektionsnål af ren energi. Den gennemborer den 1-2 tomme store stålvæg, som var det silkepapir. Plasmastrålen fordamper alt i sin vej og rammer det primære kemiske blandingskar. De 10.000 gallon kar. 4.600 liter meget flygtige ældede prekursorkemikalier antændes ikke bare, de gennemgår en hypergolsk kædereaktion. Eksplosionen river ud af indefra og sprænger jetbrændstofanlæggets vægge i luften som en skrællet banan.
En strålende hvidorange ildkugle bryder ud på himlen. En ny vred sol i den sibiriske nat. Samtidig fuldfører Wounded Reaper tog sin sidste pinefulde flyvning. Den brager ind i anlæggets hovedtransformatorstation. Sprænghovedet detonerer splintre, transformerer og overbryder de vigtigste ledninger, der forsyner hele komplekset. Anlæggets lys blinker en 2 gange og dør derefter ud, hvilket kaster hele området ud i et skræmmende urmørke, der kun er oplyst af den voldsomme ild fra jetbrændstofanlægget. Nødsystemer, der er designet til at træde i kraft, er ubrugelige. Deres kontrolkredsløb var i den samme transformatorstation. Nu brænder anlægget ikke bare, det er også døvstumt og blindt. Mindre end et sekund senere finder Reaper Fire-dronen, der flyver på Faith og GPS, sit mål. Den styrter direkte ned i kemikalieopbevaringsområdet ved siden af jetbrændstofanlægget. Eksplosionen sprænger en række massive tanke, der indeholder tusindvis af liter ammoniak og opløsningsmidler. Kemikalierne blandes med infernoet fra jetbrændstoffabrikken og skaber en giftig selvopretholdende kemisk flamme, der brænder varmere og spreder sig hurtigere end en normal brand. En tyk, skarp, sort røg stiger opad og fører gift op i luften. Dette er den Fire D-kiste, som ukrainerne planlagde. Det handlede ikke kun om at ødelægge en bygning. Det handlede om systematisk at nedbryde anlæggets overlevelsesevne. Agrodol 100 jetbrændstoffabrikken, et projekt, der har været 2 årtier undervejs, er væk. Rusland mister øjeblikkeligt 20% af sin indenlandske produktion af dette kritiske jetbrændstoftilsætningsstof. Det direkte tab af aktiver anslås til over $500 millioner. Uden en stabil forsyning af Agidol 100 går hele Ruslands sibiriske flybrændstofforsyningskæde i stå. Inden for få uger er anslået 30% af deres luftaktiver i det østlige militærdistrikt, inklusive de avancerede Su-57 fly, som dette brændstof var til jordforbundet ikke på grund af kamp, men på grund af kemi.